Det vigtigste for mig som fotograf, det er nysgerrighed. Det er det, der gør, at vi ser tingene i et nyt lys, eller at vi får modet til at bevæge os, til at prøve nogle nye ting af, og til at fortælle historier. Som den største note i min notesbog, det er ligesom at fotografere langsomt. Tag sin tid til det. Koncentrer sig om, hvad det er for et billede, du vil lave. Det er vigtigt, at du ikke bare skyder hurtigt, men du faktisk bruger tid. Også med den person, du sidder overfor. Så færre billeder, tid imellem, du trykker på knappen. Oftest leder jeg jo efter nogle ting, som skiller sig ud. Prøv at finde en lidt anden vinkel på det. Gå om bag den der dør, eller altså, hvad det nu end er, der skal til, før at selve billedet også bliver en lille smule nysgerrigt. Ikke? De personer, der kigger på det, bliver nysgerrige på billedet også. Ikke? Hvad er det, der gør? Der er et eller andet her, der måske nogle gange ikke stemmer helt overens. En af de ting, som gør, at jeg er gladest for det, jeg laver, det er, at der er så tæt linje mellem dit erhverv og dig som menneske. Og det vil sige, den nysgerrighed, som jeg har i hvert fald, til at fortælle nogle historier, komme nogle steder hen, jeg normalt ikke ville komme. Både fysisk, altså i verden, men også bare i møder mellem folk. Den personlige interesse, jeg har i det, den kan jeg bruge i en til en i mit erhverv som fotograf også. Fordi at jeg har fotografiet, så kan jeg have en årsag til at tage det an. Jeg kan fortælle en historie, jeg kan møde nogle mennesker. Nogle gange så åbner det også nogle døre, ikke? At det gør et eller andet. Du har en årsag til at komme tættere på folk. Du har en årsag til at henvende dig til folk. Og det synes jeg er ret fantastisk. Jeg bliver inspireret til min egen stil, mest af alt igennem, hvordan folk på gaden er klædt. Og især steder som for eksempel Mexico, hvor det er meget mere tilfældigheder. Eller altså, folk har en gammel dunjakke på, der er alt for stor, og en eller anden hat. Altså en eller anden måde, de har sat nogle ting sammen på, som jeg synes er sjovere at kigge på, og som helt klart giver mig en lyst til at bryde op med nogle ting. Selvfølgelig er der masser, der kan have god stil, men god stil bliver ofte også for mig en lille smule kedeligt, fordi det bliver en lille smule korrekt. Det er lidt det samme som med fotografi, altså et flot, æstetisk billede bliver nogle gange lidt kedeligt, fordi at det, ligesom, det mangler det der twist. Det handler om nogle gange ikke at gå efter det obvious, eller det, der er mest populært, eller det, der er allerflottest. Det handler om at finde en eller anden måde at vende tingene om. Det synes jeg er interessant.